vi er på banen. Det er dejligt. Jamen, dejligt at se jer. Jeg er Bo Øgers Heilberg. Jeg kommer ude fra UCN. Vi har en stor afdeling, hvor vi uddanner businessfolk. Og jeg er bedt om lige at sige et par ord om, hvad vi har af muligheder lige her midt i krisen. Og der er faktisk, jeg tænker, der er så mange muligheder, men lad os da lige prøve at tage og kigge på Ansofts vækstmatrice. Vi skal jo starte et sted. Og den matrice, den er egentlig yderst interessant og utrolig simpel. Han gik ind og sagde, jamen hvis du vil have gang i virksomheden, hvis det her det skal køre, hvis det skal vækste på en eller anden vis, jamen så er der faktisk kun fire grundlæggende muligheder, hvoraf de tre af dem er mest oplagte. Jeg arbejder også meget med iværksættere. De ligger ofte over det felt herovre, og det er straks en helt anden historie. Men vi snakker om, altså Ansof, han siger, jamen der er faktisk kun en måde at arbejde på. Enten så kan du arbejde på, at du sælger til dine nuværende kunder, der sælger du dine nuværende ydelser. Og det er den situation, vi er i lige nu. Jamen, jeg har ikke nogen mulighed for at arbejde med det der. Nej, men det bliver du nødt til at holde gang i. Vi kan sådan snakke lidt om, at det hedder gennemslagskraft. Hvor jeg simpelthen siger, at nu skal der altså være noget virkning af det, vi går og gør. Jamen, der er ikke nogen virkning lige nu. Vi ser ikke vores kunder. Jo, det er der faktisk alligevel. Helt tilbage under 2. verdenskrig, der lavede man de første målinger af, hvad det vil sige at have et brand. Men hvad der var mest interessant, fordi det var, at det var ikke så meget brandet. Det var mere, at dem, der havde brandet, de sagde, jamen, at vi fortsætter med at annoncere, indtil måske den der krig nok engang stopper. Så det vil sige, at de annoncerede faktisk løs i 5 år for at blive ved med at målrettet holde folks, hvad skal vi sige, savn af deres varer, holde deres lyst i kog til at sige, ja, i samfundet den krig herovre, så skal vi ud og bruge de varer her. Så der er selvfølgelig nogen af jer, der siger, hold nu op, det har vi slet ikke markedsføringsbudget til, og slet ikke, når vi ingen penge får i kassen. Nej, men så må vi jo bruge, det håber jeg, bruge alle de adresser, I har fået på jeres kunder gennem tiderne, at I også har en aftale med dem, at det er okay, I kontakter med dem. Eller i hvert fald, at I bruger de sociale medier på sådan en måde, at det ikke kommer til at koste en formue, men at de kan finde jer derinde. Og det er det er sådan set en af de mere væsentlige, hvad kan man sige, modeller for at arbejde inden for det her. Så kan vi så se en gang, jamen, hvad kan vi så gøre? Jamen, I bliver ved med at holde kontakt med dem, I fortæller dem om, hvad I gerne vil gøre. I kan måske begynde at starte nogle loyalitetsprogrammer, hvor de begynder at få nogle fordele ved den dag, de kommer tilbage. Eller der har I gjort, at de har et valg frem for andre. Det er en af måderne at arbejde med loyalitetsprogrammer på. En anden måde er, at vi måske, mens vi alligevel er i gang nu, får chancen til at udvikle på vores produkter, og dialog med dem og spørge vores kunder, jamen, hvad kunne I godt tænke, at hvordan verden skulle se ud i vores forretning, i vores virksomhed, når I kommer tilbage? Er der nogle ting, I har gået og tænkt på, eller lignende? Så er det i hvert fald nu, vi har muligheden for at have den dialog med jer. Der er mange ting, vi kan gøre altså, for at få større gennemslagskraft. Nogle går også ind og siger, jamen, vi bliver ved med at holde åben, vi må bare være rigtig, rigtig, rigtig hårde. For eksempel har jeg jo stået i den situation, hvor vi måtte lukke UCN, vi kan ikke være derinde af forskellige årsager, så jeg må stå og gøre det her hjemmefra, men mit problem er, at jeg har så næsten lidt over 500 studerende, hvor er de 270 på, er det 5 forskellige hold lige nu, de skal altså op til eksamen, afslutningseksamen, og hvad det er, og de andre 200 og et eller andet, 70, de står lige nu og skal ud i praktik nu her, og skal have praktiksamtaler, hvor vi snakker lidt sammen om, hvad kan I gøre for virksomheden, når I kommer derud. Og der tænker jeg, jamen, jeg kan jo ikke bare sige til, at vi ses i aflagen, eller vi ses i atrium, eller jeg er der, når jeg er der, og så videre. Der er ikke noget at gøre. Jeg var nødt til at oprette et Excel-ark, og så gik jeg simpelthen og satte på, jeg kan max tage så og så mange i timen, gå ind, sætte jeres navn i Excel-arket. Det var et åbent Excel-ark, og det kan jeres internetudbyder også ordne for os lidt som ingenting. Hvor jeres kunder for eksempel selv kan gå ind og sige, jamen hvis I kun må have 10 personer i butikken eller i virksomheden ad gangen, eller hvor mange det nu er, jamen så kan folk booke sig til faktisk at stå i kø der, eller booke sig til faktisk at komme præcis på det tidspunkt og ikke stå i kø. Og det vil fjerne en masse af de problematikker, der er lige nu, hvor folk ikke har meget lyst til at stå udenfor i det her møgvejr her og prøve på at finde vej ind. En anden ting, der måske også kunne gøres for at tænke de baner her, det er jo, at vi ved, at mennesker mange mennesker hader at gå ud. Der snakker vi om de typer mennesker, som for eksempel lige nu står og skal have benzin på bilen, til trods for, at det nu er solen kommet tilbage. Men altså ellers,
de står lige nu og skal benzin på bilen, og vejret er frygteligt, og hvad ved jeg. Lige der, der er det nød, der driver værket. Det er også nød, der driver værket, når man står og er snottet og har influenza, og hvad ved jeg. Og, men de tre små børn, de skal altså have noget at spise, så jeg er tvunget til at gå ud og købe fødevarelignende. Så er det ofte også af nød. Det er ikke noget, jeg har stået og glædet mig til. Men lige der, der er det jo sådan, at rigtig mange af de mennesker, der faktisk tager ud og handler normalt, de gør det faktisk af lyst. De ser frem til det, de glæder sig til at komme en tur ned i byen, se andre mennesker være. Og det er også derfor, de går på café og spiser ude og alt muligt. Det er den del af deres natur, som er der. Og den må vi jo så tilfredsstille, så det vil sige, at når vi arbejder med for eksempel at sige, jamen nu må vi have med i vores forretning eller lignende, hvordan kan vi indrette dem på sådan en måde, at der ikke er for mange på én gang, kan vi få dem til at automatisk holde afstand. Det ser dem allerede gøre dygtigt ude i butikkerne nu. Og ellers så kan vi bare tænke på IKEA og, hvad hedder det, Tiger, som jo så nærmest sørger for, at folk de bliver sluset igennem systemet, og nærmest bare holde sig i drift hele tiden, og så må I så lære dem at samle op undervejs i en glidende bevægelse, som det nu er. Eller for den sags skyld, hvis vi er et sted, hvor vi holder møder, eller vi sidder og spiser, eller hvad der, kan vi dele rummene op i, jeg så noget sjovt i kirken den anden dag, der var mange begravelser i den periode her. I kirken der er de så også selvfølgelig lavet et maks med, hvor mange der må være til begravelse. Og så har de faktisk sat alle stolene op med præcis 2 meters afstand. Det står som et skakbræt ned igennem rummet der, at sædepladserne er med 2 meters afstand imellem hinanden osv. Og det er jo egentlig hammersmart. Så der skal være 40 kvadratmeter til rådighed for de 10 mennesker. Men der kan vi jo også både i alle mulige andre sammenhænge arbejde med lokaler med 10 kvadratmeter, og så sætte en glasvæg op. Jeg siger glasvæg, for at have behov for at se andre mennesker, så de også skal se, hvem ellers der er i lokalet, der nyder at være ude og vink til dem, de nu kender, og hvad det ellers er. Eller bare det at fornemme, at de er ude blandt mennesker. Der er vinduer nok på markedet lige nu. Det er sådan noget, kan man hurtigt få op at køre. Og så kan man så overveje, jamen skal jeg levere, hvordan skal jeg levere varerne til dem, de forskellige steder der. Skal vi gøre som gode gamle dage, hvor kunderne kom ind til mig og sagde, jeg vil gerne sådan og sådan, og så giver du dem simpelthen til, ligesom i købmandsforretningen. Jeg bor i en tidligere købmands hus her, hvor jeg fandt nogle billeder fra hans købmandsforretning. Det var så sjovt at se, men det var dengang, hvor folk de gik ind, og så sagde de, hvad de skulle have, og så drønede kominen rundt i butikken og hentede alle varen lige så hurtigt, som nogen overhovedet kunne. Og det var utrolig effektivt, at de kunne have sindssygt meget lager og alt muligt på næsten ingen plads. Og der er jo selvfølgelig klart, at vi kommer til at se nogle ting forandre sig her. Folk er lidt farlige for hinanden, jamen så vi beskytter dem mod hinanden, så kan det godt være, at vi skal gøre nogle af tingene. Skal vi for eksempel have servering eller en eller anden art til de der separate rum, hvor vi kun stiller det bestemt sted, vi ikke kommer i kontakt med gæsterne eller lignende, sådan at de heller ikke kommer i kontakt med os, og så må de selv tage deres tallerkener ind til bordet, eller hvad det nu er, vi gør. Der er så mange varianter af ting, men det vigtigste er, at vi overholder reglerne om ikke at komme til at smitte hinanden i et højere tempo, end at det offentlige kan nå at reparere os undervejs, så vi kommer sikkert igennem det her. Og der kan vi jo også gå ind og sige, jamen, jeg kan huske, når jeg stod i Lissabon, jamen så havde de faktisk en menu hængende på en murstensvæg, og så tænkte man, jamen hvor er forretningen? Det var et hul i væggen. Og så sagde jeg bare ind i hullet, hvad jeg skulle have, og så væltede der ellers ting ud til mig lige på stedet. Der var et glas portvin, og der var en fin lille croissant-agtig ting, som man kunne spise til, mens man stod og guffede det der hyggede, hvad jeg med kød i også, og hvad jeg. Og så stod man ind der sammen med andre mennesker ude på gaden. Men selvfølgelig, igen, vi ved ikke lige med vores danske vejr, men det var sådan meget interessant at se, jamen de havde da for længe siden opgivet det. Jeg så en bagerforretning her den anden dag, hvor kunderne stod udenfor og pegede på vinduet af, hvad det var, de skulle have, og så pakkede damen det i de forskellige ting, og sagde, at der skulle være, og så var det egentlig bare byttet penge, og så altså, nærmest stod ud af døren, og så følte kunderne sig utrolig sikre. Og det er jo sådan nogle baner, vi skal til at tænke i. Men det er hvad vi gør med de kunder, vi har nu. Hvad nu med de nye ydelser? Oh my goodness. Ja, se, det er jo her, vi skal til at tænke ud af kassen. Hvad er det egentlig, vi er gode til? Hvad er det folk, de savner derhjemme lige nu, hvor de har været lukket inde alt for længe, og I kan mærke, at nu begynder der altså at komme nogle behov. Så det, der måske før var nød, det er nærmest gået hen og blive en lyst nu, eller en længsel. Hvad kan vi gøre for dem? Jeg ser jo nogle bagere sige, jamen hvis I trænger til duften af nybagt brød og alt muligt andet i huset, eller kage eller hvad det er, så laver vi noget kagemix til jer, og så kan I tage det med hjem, og så kan I sidde og lave det sammen med ungerne. Og man kunne måske også tænke i banen med, jamen skulle vi til restauranten, det er der jo mange af der har vagt sig at gøre, skulle vi tage og levere ud af huset, eller skal vi lige ligefrem opføre os som et cateringfirma og levere måske også du og 4 andre typer tallerkener, end de er vant til at have derhjemme, så de virkelig kan mærke, hvad det handler om. Og måske også et par kandelabre, eller hvad ved jeg, I nu kan komme i tanke om. Og så måske en dag også servicere dem med en
ligesom jeg kan stå og gøre nu, en online instruktion om, at de dækker bordet og sætter det op, og hvad der, og måske lige, hvordan de håndterer varerne, så de bliver lækre, for der er selvfølgelig gået noget af gassen af dem undervejs, hvad angår varme og hvad nu der skal gøres. Men så de også oplever at lære dig at kende, dig og din virksomhed, og hvordan det hører til, så instruerer folk i at bruge varerne, eller bare sådan det hentaget, brug den her tid til at skabe den der kontakt, der skulle være, men nu i forbindelse med nye ydelser, og der er mange nye ydelser. Jeg har en studerende lige nu, der opdagede, at størstedelen af dem, der gerne ville til yoga hos hende, det var selvstændige erhvervsdrivende. De havde ikke tid, I kender jeres arbejdstider alt for godt. De havde ikke tid, så de ville helst gøre det kl. 10 om aftenen, men der var ingen, der havde lyst til at sidde ud kl. 10 om aftenen. Jamen, så lavede hun da bare online yoga. Det eksploderede mellem hænderne på hende nu. Hun leder efter ekstra arbejdskraft, og hun laver online yoga derhjemme. Jeg arbejder med professionelle fodboldspillere, og de går lige nu rundt og laver træningsforløb og alt muligt. De var endda gået faktisk i gang med at lave deres VIP-bokse på banerne om til 10 personers bokse. Men der nåede for eksempel i Helsinki, der nåede det så at stoppe dem. Men nu må de så gå i gang med i stedet for at lave online træningsvideoer. Men det interessante ved det er, at når man ser en kendt spiller stå og lave træning med sig selv og sine kolleger, eller hvad kan man sige, nu gør jeg sådan, og så gør sådan, så viser det sig faktisk, rigtig mange fans også gerne vil være med til det her. Så der sker også nogle loyalitet gennem det her, når vi kommer ind og laver de her nye ydelser, hvor vores kunder faktisk kommer tættere på os. Jeg har fået feedback fra mine studerende. Normalt så sidder de i et auditorium på helt op til 15-20 meters afstand, og har ikke meget kontakt med mig, men jeg er right up in the faces lige nu her, og de oplever samtidig, at det fungerer bedre for dem. Og så kan de jo så se den samme ting om og om igen. Så der er sådan mange ting at gå ind og være opmærksom på i forbindelse med nye ydelser. Men prøv i forbindelse med nye ydelser at komme tættere på dem. Men også fornem, hvad er det for nogle ting, der er opstået. Jeg skal ikke komme ind på, hvad nogle af mine studerende er kommet i tanke om undervejs, men der, altså, jeg lover, at der er opstået mange nye afarter af virksomheder. Ud fra, når de er til eksamen, når vi spørger dem, for eksempel inden for Ansofs Matrix, hvad kunne der komme ud af det her? Nye kunder? Ja, det er jo et andet felt. For her der snakker vi om at sælge noget nyt til dem, vi har. Her snakker vi om at gå ind og finde nogle nye kunder til det, vi har gjort i forvejen. Og der skal jeg sådan lige gøre opmærksom på, at de fleste brancher, for eksempel inden for telemarketing, der siger de, at det er ofte helt op til 1-100, altså det er 100 gange nemmere at sælge noget til nogen, der har handlet med en før. Det gør vi ikke i retailbranchen, men det var jeg stadigvæk meget med et mundheld, det er, at det er cirka 10 gange nemmere at sælge noget nyt til de kunder og gæster, som kender dig, som du har i forvejen. De ved, hvad du står for, de ved, at det plejer at fungere, så det vil de også gerne være med til at have. Så det er den ene del af det. Mens at det kan godt være noget sværere at gå ud og finde nye kunder, dem skal du jo stjæle fra andre. Sorry. Medmindre du står med en spændende nyt produkt, som ikke har været på markedet før, så kan man selvfølgelig sige, at så er der en mulighed der. Men så vil sige, så er det jo ofte sådan, at det er ofte en gris, der skal være på banen her, og skal være i stand til at møfte de andre af truet. Medmindre at du har en strategi, der hedder, jamen jeg vil befri de allerstørste klienter på markedet for deres mest besværlige kunder. Alle de kunder, som forventer ekstra service eller noget bedre, hvad vi har. Gå ud og stjæl for de store. I'm sorry. Nu har jeg sagt det. Men stjæl for de store. Der går lidt Robin Hood i den her. Men nogle af de store vil ofte være glade for, at I faktisk skilte dem af på de kunder, der er mest besværlige og forventer mest af, hvad vi har. Men så de faktisk oplever en helt anden grad af service hos mange af os, der måske er i mindre virksomheder eller lignende. Så det er altså også en tanke at gøre sig, at hvor vil du så finde de nye kunder? En anden tip til dig, hvis ikke du har råd til at ligge inde i centrum af byen, og det er der ikke os alle, nu ser vi lige, at vi har byen her, og du ikke har råd til at ligge inde i centrum, fordi at alle er jo inde og investere i de der forbandede lejemål der, og priserne stiger konstant, og hvad ved jeg, jamen så er der mange af os, der sådan er havnet i udkanten af centrum, og så prøver på at klare den der. Og det er faktisk et udmærket sted at leve. Jeg har set flere, der faktisk har sagt, at det er billigere at have 4 forretninger i kanterne, end det stadig gør at have en inde i centrum, hvor vildt det inde er. Men det, der er så sjovt ved det er, det er faktisk nemmest for dig at kapre kunder fra hele det opland, som der vælter ind mod byen, af den vej her, for eksempel, af den her hovedvej her, eller de veje, der er her. Der er det faktisk nemmest at have kunder fra. De føler, at du hører til det opland, eller hører til den del af byen, som de kommer ind imod, hvorimod det kan være svært for dig faktisk at stille kunder over, for de dele herover af byen, de oplever det som værende boende, at du er i et andet kvarter, og der skal bruge meget mere krudt og mange flere penge på at kapre kunder fra. Der kan du faktisk forholdsvis nemt, igen via Facebook og lignende, kan du gå ind og bestemme, hvilke områder du agter at få dine kunder fra. Men du kan også bare være så benhård, som jeg gjorde på et tidspunkt, der stod jeg i Chicago midt i en krise som den her, hvor der var anthrax, scare, miltbrand, og hele byen blev lukket ned. Borgmesteren fik bulldozet
kan jeg forestille, at en bulldozer har pløjet landingsbanerne op derude for at sikre sig, at ingen fly prøvede på at lande, der ingen fly prøvede på at starte derfra og lignende, så man ikke kunne tro, at der var flere, der skulle flyve ind i højhuset, og hvad pokker ved jeg. Det var sådan set, at når de vidste, at ingen fly kunne lande, så vidste de også, at de tillade sig at skyde hver fly ned, der prøvede på at lande, fordi det kunne ikke lade sig gøre. Det var sådan meget, meget voldsomt. Det var et scare, hvor alle folk blev hjemme og ville ikke tage på arbejde. Ingen ville være på over 20. salen, fordi der, det var der, de fløj fly ind i, og hvad ved jeg. Det var ret voldsomt, og det der så skete der, det var jo, at jeg på det tidspunkt der tænkte sådan, hold nu kæft, mand, en gang til, vi har set det før. Jeg har oplevet Tjernobyl og alt muligt andet skæg og ballade, hvor vi også har haft det lignende tilstande. Men der gik jeg bare ind og sagde, jamen, så tager jeg sgu en tur ud og går om i kvarter og siger, hvilke kunder vil jeg gerne have? Og det snakkede jeg også med hinanden om, og så blev vi sådan enige, jamen, så skal vi da bare dele ud af flyer og sådan ting og sager inden for det område her, og sørge for at holde de kunder varme. Og det kan man jo også gøre til fods eller lignende. Men husk, altså, sociale medier er utrolig stærk, og du bliver nok nødt til at booste dine budskaber. Det er blevet dyrt at bruge sociale medier. Det er stadigvæk effektivt, og hvis du er i tvivl om det, så hyr en studerende med viden om det her, eller tag en studerende ind som intern, hvad hedder det, som praktikant eller lignende, så kan de i hvert fald hjælpe dig med det. Vi slipper en masse løs nu her, som leder efter spændende steder at være, hvor de kan gå ind og lære noget, og samtidig også tilføje noget. For vi beder dem nemlig om at gå ind og analysere din virksomhed, og sige, hvordan kører det der? Hvordan passer det sammen med de modeller, I har lært, og hvad ved jeg? Hvad har I fundet ud af virkelig muligvis ikke er man til det, vi står og fortæller jer, og så videre der. Der sker rigtig mange ting. Så vær opmærksom på, det er altså sværere at kapre nye kunder, end det er at levere nogle nye ydelser. Og så kan man så sige, hvordan i alverdens rige lande skal vi få de der ydelser på banen? Ja, det hjælper faktisk at sætte sig ned med nogle andre end ens selv eller sine egne medarbejdere. For ens selv og ens medarbejdere er ofte faktisk ret dygtige til at drive virksomhed på den måde, som vi har gjort hidtil. Samtidig så må I altså hive nogle kunder ind i stedet for, hælde lidt øl eller vin på dem. Det hjælper faktisk til at tænke ud af kassen. Ikke for meget. Bare lige en enkelt en, der løsner tungen. Og så finde ud af, jamen, hvad ellers kunne vi gøre? Nu står vi og har de og de ting her, eller vi har de og de ting her. Men var der nogle alternativer, eller noget andet, vi kunne bruge det til, eller lignende? Hvad skal vi gøre? Og der kan det jo altså godt være, at der ser, når I snakker med andre, så siger de ting, som I normalt bare ville have sagt, ah, hold nu kæft, ej, det kan vi sgu ikke tænke på, det kan ikke lade sig gøre. Men det er forbudt at sige. I forbindelse med brainstorm, så vil vi faktisk opdage, at når jeg tænker mange af de idéer færdige, så kommer der faktisk noget nyt og spændende ud af det. Så gå ind og lave lidt brainstorm på det her, det vil jeg stærkt anbefale. Og som situationen er lige nu, der vil jeg nok holde kløerne for det felt her, at starte noget helt nyt op, som folk ikke har hørt om før, med nogle mennesker eller en virksomhed, som folk ikke har hørt om før, det regnes altså lidt henne i gruppen af gambling. Det er altså en rimelig hård ting at gøre. Man skal nok være lidt modig for at kunne arbejde med det. Men der er nogen, der tør, og der er store penge på spil, hvis man kan gøre det herovre. Men så vil jeg sige det sådan, hvis det endelig er sådan, at du faktisk er i gang der, så find i hvert fald et brand, som folk kender i forvejen, og læne dig op af. Tag det ind i dit sortiment, eller brug et eller andet, som folk kender i forvejen i forbindelse med, når du taler om det, gør det, eller markedsfører dig og lignende, og du måske har adgang til et brand, selvom du normalt ikke siger, at det havde jeg ikke regnet med, at jeg skulle afsætte på nogen måde overhovedet. Og det kan også være, at jeg heller kommer til at afsætte det. Nej, men det kan være en fordel for dig at have et kendt brand inden, for folk siger det i hvert fald, hvis de har det brand inden, så ved vi i hvert fald, hvad for en type virksomhed det er. Jeg ved godt, det kan godt gøre ondt, hvis man selv har noget, et nyt koncept, eller noget, der fungerer rigtig godt, og så man er stadigvæk nødt til at sætte det ind, som en af årsager til, at man udviklede sit nye koncept. Men det er altså rigtig godt at komme i gang med. Ja, det var sådan en rigtig hurtig intro til Ansof. Tænk i, hvilke nye ting kan I gøre for jeres kunder? Eventuelt, hvilke nye kunder kan I fiske ind? Skulle I hjælpe nogen af med nogle kunder måske? Og så kunne det selvfølgelig også være, og det er jo selvfølgelig den mulighed, der også er, hvordan kan vi kæmpe mere for at få vores kunder tilbage, når det her overstået? Eller hvordan kan vi ligefrem akkumulere en øget omsætning, når de endelig kommer tilbage? Hvordan kan vi sørge for at holde dem varme og huske på, hvad det er? Det er nok det, der er mest vigtigt at lære for det. Tak fordi du lader øre og øje til. Det går stærkt det her, det ved jeg godt. Men vi skal jo gøre noget godt en gang imellem, ikke? Jeps. Så tak for det. Så kører det. Og vi har lige en ting her, der skal lukkes også.